Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Ultra Sun. Som altid må gerne efterlade et like og en kommentar, og så dele den her serie med jeres venner. Lad os komme tilbage. Vi er snart ved Elite Four. Vi er på vej op af det her Mount Lanakila. Var det det, det hed? Jeg tror, det var. Og vi skal op og se, hvad ham der Kukui har lavet heroppe på toppen af bjerget. Og først, hvad i alverden er det her? Huh? Okay, det er det helt nyt. Hvad er Necrozma faldet ned her? What in the world? Okay, det er helt anderledes end mundt, det var. Vi gemmer lige. Vent lige lidt. Skal vi til at kæmpe mod ham? Skal vi fange ham? Vi skifter lige Gex ud. Hvad i alverden sker der her, drenge og piger? Det her, det er helt anderledes. Okay, lad os lige se, hvad der sker. Seriøst? Necrozma er faldet til jorden, og den er svag og drænet af kraft. Vil du dele lyset fra din Z-power ring med Necrozma? Ja, lad os gøre det. Lino? Seriøst? What in the world? Åh, så starter den der vilde musik. Jeg kan huske det her. Okay, fedt. Lad os se, om vi kan fange den. Hvad level er den? 65, okay. Var den ikke level 70 sidste gang? Okay, XS er selvfølgelig super effektiv. Men vi vil gerne bruge Thunder Wave. Okay, det er jo ikke så godt. Fint, fint. Så, den er paralyseret. Okay, det havde jeg vitterligt ikke regnet med. Så kommer den her bare lige pludselig. Okay, måske skal jeg ikke bruge Thunderbolt. Nu gør vi det lige. Hold, og den crittede. Okay, super. Den er paralyseret. Skal vi prøve at skifte til Thomas? Fordi Thomas, han kan... han kan være en lille fræk bavian, og så bruge... force swipe på ham. Okay, hvad kan du? Iron Defense, okay. Det kommer til at tage lang tid med det her, så. Åh, den her musik, den bringer så mange gode minder frem. Prøv at force swipe. Ej, det var ringen. Det er også fordi, den bruger det der. Han kan ikke recover, vel, kan han det? Det kan han vist godt. Vi kører endnu mere force swipe og håber, at vi måske critter eller et eller andet. Jeg ved ikke, om man kan crit. Vi kører en gang til, vi kan blive ved med at force swipe. Han må altid lande på et liv. Okay, han tager vidderligt intet skade. Wow, dude, seriøst. Kør lige en til force swipe. Det tager... Jeg ved, om han får et i skade eller sådan noget hver runde. Det kan være, at vi skal prøve bare at kaste en bold i hovedet på ham. Vi prøver lige. Han er paralyseret nede i det røde her. Okay. 1, 2, 3. Får vi ham? Ja, vi fik ham! Okay, første forsøg, drenge og piger. What? Okay, så er Necrozma bare på vores hold. What? Okay, jeg ved ikke helt, om han er på vores hold. Men det er ret sindssygt, det der. Hvad skete der for det? Vi har ikke engang fået Solgaleo. Hvor... Jeg ved ikke, om jeg skal tjekke, hvor Solgaleo er. Jeg tror, man må da kunne få ham, hvis man kan... Det giver ingen mening. Hvad gør en prison? Okay, det gør bare, men okay, det gider jeg ikke bruge. Keyboard moves. Hvor er det sindssygt, det her? Okay, vildt. Toxapex, level 66. Kamkin, 51. Så fik vi bare lige Necrozma på holdet. Hvad skete der? What in the world? Nummer 400 Pokémon. Registreret, hvad står der om den? Det ser ud som om, at den på en eller anden måde føler smerte, fordi at den er vred og leder efter lys, hvilket den bruger som energi. Den er måske fra en anden verden. What? Nej, vi skal ikke have givet den et... skal vi have ham i partiet? Det ved jeg ikke engang. Altså, den er 65, så den er altså ret meget bedre end, hvad kan man sige, Comkeen. Men Comkeen vil jeg gerne have med, men det kan være, at vi bliver nødt til det lidt. Ved I hvad? Lad mig lige tænke over det, fordi jeg skal også lige se, hvad for en moves den har. Hvad står der om ham? Hvad har han af ting og sager? Han har Photon Geyser, som kun er 5, så har han Night Slash. Det er ret godt. Og har et Rock-angreb, som også er ret godt. Og han har Ultra Necrozma Z.
Okay, han er alligevel voldsom. Ved du hvad, jeg er ked af det. Jeg tror altså, jeg skifter ham med Natalie. Men først, når vi har ham... ved du hvad, vi sender ham til boksen, og så tror jeg... Ej, jeg skulle ikke have removed det der. Nå, flot. Jeg tror at simpelthen, vi skifter ham ind på holdet. Okay, en sætkrystal. Hvad fik jeg? Hvad var det for en? Ja, ultrading crossmem. Ja, har det. Utroligt. Eller godt klaret. Vildt. Det har været et stykke tid, siden vi sidst har mødtes. Du er i sandhed blevet en formidabel træner. Og du har været i stand til at få Necrosmer til at blive en af dine allierede. Godt. Det her, det er fra mig. Det her, det er Ultra Weekend Squad, der har spurgt mig, om de vil udvikle et stykke værktøj, som det ville være i stand til at kontrollere Necrosmer. Men jeg har gjort det endnu bedre. Og nu er det et slags device, som gør det muligt at få endnu mere energi ud af Necrosmer. Kort sagt, så gør det muligt for Necrosmer at fusionere med den legendariske Pokémon Sol Galeo. Det her, det er Corris maskine nummer 1198, som officielt blev kaldt N Solarizer. Så hvis vi får fat i Sol Galeo, kan vi få en psykopat Pokémon. I tilføjelse til det, så kan jeg fortælle dig, at Corris maskine nummer 1199 officielt blev kaldt N Lunariseren. Og det gør det muligt for en Necrosmer at fusionere med den legendariske Pokémon Lunala. Okay, så vi har to forskellige. Okay, han giver os begge to. Finder. Og ja. Jeg har hørt det faktum, at du først mødte Solgaleo i dens præudviklede form Cosmog, da du var på Mahalo-vejen. Jeg tror, at en træner som dig vil være i stand til at bruge begge Alolas legendariske Pokémon og bruge den frygtsomme kraft fra Necrosmer på ordentlig vis. Jeg ved tilfældigvis en del om Pokémon-fusionen med selv, men det er en helt anden historie. Held og lykke i dine kampe. Hvordan fungerer det her, drenge og piger? Okay, hvad står der? Den gut er ret fin. Jeg håber, vi kan være venner. Okay, seriøst. Jeg tror, hvis jeg skal lige finde ud af, hvor man får Sol Galeo. Kom vi herop fra? I am so confused right now. Jeg er så forvirret, drenge og piger. Vi skal lige finde ud af, hvor... Oh, nej, jeg har ikke været her. Fint, vi skal have Necrosmer op. Og så skal vi finde ud af, om vi kan fange Sol Galeo. Fordi hvis vi kan fusionere dem, så kan vi sikkert få den fulde magt fra Necrosmer. Og jeg har på fornemmelsen, at det er en psykopat Pokémon. Fordi jeg synes, jeg har læst, der er et eller andet med, at den er bedre end Rayquaza. Ice Beam. Nice. Det var også værd at gå herned og lige få et godt isangreb som TM. Jeg er så glad for det. Det kan godt være, at det er en god idé at lige lære lidt forskellige Pokémon, når jeg har nogle angreb, så vi er klar. Altså nogle sådan lidt, hvad kan man sige, sådan lidt forskellige. Det kan godt være, at vores drage-Pokémon også kunne lære et isangreb, for eksempel. Florigas. Er den ikke græs, den der? Men et abok. Er insekter ikke god mod græs? Det tror jeg altså, det er. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Jeg prøver lige at X'e sig. Skal vi se. Nej, det er det faktisk ikke. Nå. Det havde jeg ellers troet. Det ville give mening. Altså, insekter lever trods alt af græs. Eller i hvert fald. Altså, planter i hvert fald. Vi har ikke rigtig noget, der er godt mod den der. Altså, Toxapex er ret god. Hvad er det nu, Konkine kan? Han kan fly og flamethrower. Skal vi ikke lige prøve det? Kom så Kine. Det kan godt være, at det ender med at være Komkine og Natalie eller sådan noget. Eller Komkine og Thomas, vi skal skifte ud. Hold da op. Det er en vild... Okay. Det er fordi, det her det er simpelthen ikke er det, jeg troede, det var. Det her det er vist en fe-Pokémon. Ja. Det her, det går helt amok. Okay, Komkine får bare test nu. Okay, nederen. Okay, så skal vi... Det var simpelthen Toxapex, jeg skulle bruge til at starte med. Sådan er det nogle gange, når man fjoller. Vi kører lidt Toxic på den. Noget siger mig også, er det egentlig ikke derfor, at den får så meget experience, Toxapex? Jeg tror, jeg har jo teknisk set byttet mig til den. Jeg tror stadigvæk, at en Pokémon, der er byttet... man har byttet sig til for mere XP. Men kan jeg slet ikke poison den heller ikke? Eller hvad sker der her? Nå, den er beskyttet. Oh my god. Hvad sker der her? Okay, nu kan jeg vist.
Hvis den ikke bruger det igen, det gør den sikkert. Okay, den ramte ikke. Okay, nu tror jeg, jeg kan toxic. Ja. Okay, lad os bare få den ned med det samme. Åh, stakkels lille Toxapix. jeg tror ikke, Floorgrass på nogen måde kan vinde over Toxapix. Altså, der er ingen chance. Den giver ingen, ikke nok skade overhovedet. Venushock. Jeg tror, det er super effektivt. Det er det også. Den har meget liv, den Pokémon. Sig mig, mistede den lige poison, eller var det bare... Ja, det er bare, når man selv lige... hvad fanden hedder det? Eller hvad pokker hedder det, hedder det? det hedder det. Det var ikke det, jeg ville til at sige. Jeg ville til at sige, at det... Okay, ikke engang hovedet, jeg skulle til at sige... Lige så snart... Lige her, der kan man ikke se den her poison. Lige når man... Når ens egen Pokémon reagerer på angrebet, så kan man ikke lige se det. Han tabte. Sådan er det. Kan vi lige tjekke vores bag her? Har vi en revive? Jeg tror også, jeg skal herover og proppe dem på min egen menu her. Move to free space. Det er også bare lige... Jeg vil gerne lige have noget experience på den, så det er lidt ærgerligt, at Komkime røg ned. Så jeg vil lige revive den, så den får noget experience i det her område. Yes. Sådan er det. Lad lige se her. Hvad har vi overhovedet her i det her område? What? Hvor kommer vi så hen? Hvor er vi? Where are we? Vi er på siden af bjerget. Der er sikkert alle mulige vilde Pokémoner her. Og endnu en PP Max. Det er altså ret vildt. Så PP Max tror jeg gør det, at hvis man giver det til en Pokémons move, så kan den bruge maksimalt af det, du vil kunne booste den med de der PP Ops. Så det er nogle vilde angreb. Så det vil sige, at for eksempel Toxic sikkert kan bruges 15 gange eller sådan noget. Kunne jeg forestille mig, hvis man bruger den på den. Men lad os lige se på det. Ej, hun ligner hende, der træneren fra starten. Bare fordi du har en set power ring, betyder det ikke, at du har kraften til at bruge den. Okay, jeg tror nok, det skal gå, dame. Veteran, hun har 3 Pokémons. Pyroar. Okay. Det er en ret sej Pokémon, det har jeg altid synes. Gex, den er faktisk, jeg tror, han er super effektiv med mig. Vi kunne tage chancen, fordi vi gør ret meget skade. Åh, den er hurtigere end mig. Selvfølgelig er den det. Den overlevede lige præcis. Okay. Det er godt, Gex. Gex smadrer bare. Gex så i hvert fald skal med til Elite Four, fordi det er sindssygt der. Milotic. Jeg tror, vi leger med Toxapix. Milotic er sådan en drage-Pokémon. Og vi har ikke som sådan noget, der er godt mod den, men vi har noget, der kan tænke en masse slag, og så langsomt slå den ihjel. Milotic. Du er nice. Det er en flot Pokémon. Vi kører noget toxic her. Vi kunne ikke engang ramme det Blizzard. Jeg tror bare, vi kører den ned stille og roligt. Jeg gider ikke lægge spikes ud, når der ikke er flere Pokémoner. Healer lige op her. Super nice. Vi kører noget Venushock. Som bare er stille og roligt effektivt, så det kommer nok til at gøre nas. Hydro Pump. Det er godt, det ikke er særlig effektivt, men det var crit. Det var faktisk et crit, vildt nok. Og ikke særlig meget skade i forhold til, at det var crit. Det er fedt, den gerne vil ruse, fordi den lavede crit. Du laver altid crits, når modstanderen er poisoned. Det er din ting, Toxapix. Derfor jeg godt kan lide at bruge dig. Claydol. Oh my god, det er totalt tank-pokémoner. Den her, den kan godt finde på at bruge et eller andet earth-agtigt. Jeg tror, vi skal have poison den hurtigst muligt. Ja, der kommer, nu kommer det. Ja, det går nas. Stop det. Sådan. Så længe de er begge to poison, så skal vi nok få dem ned stille og roligt. Der er ret mange, der brugte den der Pokémon, synes jeg, i det her spil. Jeg synes ikke, jeg ser den så tit. Jeg tror lige, vi kører noget recover play her. Jeg tror måske, den kan overleve et angreb. Hvad er det? Ja, heal op med det samme, du. Min lille tank. Okay, vi kører lige recover 2 gange, tror jeg. Bare fordi vi kan. Så tror jeg, den slår sig selv ihjel. Extra sensory. Stop det, dude. Nå, jeg får faktisk mere liv af det her. Stille og roligt. Bare den ikke critter, så skal jeg nok vinde det her. Ja tak. Kan du ryge ned i fyr?
Lad os køre Venushok. Hvad sker der nu? Åh, den skal lige låte angrebet eller sådan noget. Ja, det går næste der. Åh, det går slet ikke så meget skade, som jeg troede faktisk. Åh, det må være god mod det. Nu tror jeg faktisk, at Toxapex skulle ryge ned. Jeg tror, jeg bliver nødt til at bruge en potion faktisk, fordi jeg misjudgede det lidt, det der. Og der kan man ikke se sin... Okay. Jeg bruger bare en hyper potion, tror jeg er fint nok. Sådan. Kan du så ryge ned? Åh, vi blev ikke engang ramt, så er vi her fuld liv. Og den dør toxic. Ej, det er fint. Jeg ved, om den bliver reset. Ens counters må sikkert blive reset, når man skifter Pokémon ud. Så jeg tror ikke, at den har taget så meget skade den anden. Jeg tror, den starter forfra. Switch Pokémon. Har vi noget, der er is eller et eller andet sjovt? Jeg tror jeg ikke engang, jeg har. Så bare vi kører videre med på Toxapex nu, hvor den er poisoned. Og den har næsten ikke noget liv. Okay, har det. Så vi kører videre. Bruger noget chok. Kom så, mister. Det er ikke meget skade. Det kunne være, at vi blev frosset. Det havde ikke været så fedt. Oh, jeg tror, den dør nu af poison. Fint nok. Fint nok. Vi fik den ret langt ned. Nå, lille ven. Okay, fedt nok. Fedt nok, fedt nok. Det var, hun havde nogle ret gode Pokémon. Der er altså ikke noget der. Det var en total tankfight, det der. Den havde ikke været sjov, hvis vi ikke havde haft vores Toxapex. Hvor har vi... Jeg har da gemt min hyperposen, så er det muligt her. Hej, hvad er det? Jeg tror lige, vi healer op her. Det kunne være, at vi lige pludselig møder en eller anden vild hav eller et eller andet. Det ved man aldrig, de har spillet. Lige pludselig så er der en eller anden, og så tager man bare ikke helt klar på det. Yes, vi bruger bare repels over det hele. Gider ikke bruge så lang tid på at komme igennem de her steder. Hey, er der en set krystal? Is-sæt-krystallen. Nice. Og det var meget fedt. Okay, heldigt, vi gik den her vej, så. Jeg tror ikke, vi kommer til at bruge den, men det er da fedt, vi har den. Jeg tror også, man kan få flyve-sæt-krystallen tilbage på Milimini i den der hemmelige hule, der er. Men jeg har ikke hentet den, fordi jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge den. Jeg tror ikke, jeg kommer til at få vildt meget brug for den i den her Let's Play. Men det er fedt nok, at man ved den er der. Hvis man gerne vil samle det hele, det vil man jo også gerne. Se, den der is-ting der. Jeg tror, at man skal stå op ad den for at udvikle Glaceon og sådan noget. Og Crab Brawler. Det var her, vi kom fra, tror jeg. Det var her, vi fandt Necrozma. Ej, vi skal finde ud af, hvor Solgaleo er. Så hvis vi kan få den der psykopat-Pokémon. Eller den der psykopat-fusion mellem Necrozma og Solgaleo, så bliver vi nødt til at prøve at gøre det. Så vi skal lige finde ud af, om man kan det. Ace Trainer Yada. Hvad har du til os? Vanilox. Okay. Det er vist faktisk en ret god Pokémon. Den er sådan lidt stenet designet, men jeg har hørt om, eller prøvet at læse lidt om forskellige gode Pokémon online. Det virker som om, den er sindssygt god. Jeg tror faktisk, den er super effektiv med mig, den der Pokémon. Den plejer i hvert fald at have meget liv. Okay, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige til Gex. Han går bare så hjernedødt næst. Det er helt vildt jo. Miss Mag... det er vist en spøgelses-Pokémon, er det ikke det? Jo, det er. Den tror jeg godt, vi kan tage ud på et slag. Kan vi ikke det? Den starter med en Psywave. Ja, det er ikke særlig godt, er det mod Brock? Eller hvordan er det? Bum! What? Og paralysering. Det var vildt, den lige overlevede der. Prøv lige at køre X-Scissor. Bare for at prøve noget andet, ikke? Okay, Miss Megas. Sådan. Toxapex level 67. Jeg tror altså, det er, fordi den er byttet. Den får så meget XP hele tiden. Jeg tror ikke, det har jeg selvfølgelig glemt, men sådan plejer det at være. Okay, nu tror jeg, der kommer to dudes, der skal have nogle tæsk. Så Lasse og Gex. Er det en god blanding? Det kan godt være, vi skal prøve at have Toxapex op. Lad os gøre det. Vi tager lige og går i vores taske og så healer op, fordi jeg tror... Det er sikkert den sidste fight, før vi er ude af den her tunnel. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg er ikke helt sikker, men det tror jeg næsten, det er. Det ser ud som om, der er lys for enden af tunnelen i hvert fald. Så det er en dobbelt fight. Okay, det er en dobbelt fight. Og Toxapex tager skade, tager damage. Ja, det skal nok gøre det her, tror jeg. Det er mange Pokémoner, faktisk.
Åh, de har Vika Vault. Og de har is også. Okay. Okay. Det er faktisk ikke super godt, det her. Jeg vil faktisk rigtig, rigtig gerne... Men et strøm effektiv. Excessor mod hvad? Ja. Vi prøver at få Gex til at tage den ene ned hurtigt. Jeg tror altså, jeg kaster spikes ned. Selvom det er lidt farligt. Det er super effektivt. Hvorfor er det super effektivt? Okay, lad os få dem her ned med det samme. Ej, nu bliver den hurtig. Ah, ja, det er faktisk... Det kunne godt være, det var okay, at jeg har gemt den ability der. Er det en kæmpe fejl at kaste spikes ud? Det er det måske. Det kan godt være, det er det. Ah, okay. Toxapex er ned. Hvem skal vi have af? Okay, næsten nede. Hvad ville være rigtig godt at tage den ned med? Vi har faktisk... Thomas er ikke så god mod den der is-Pokémon derovre. Nu må vi se, hvad vi kan gøre her. Excessor på Vika Vault og... Selvfølgelig Flamethrower. Ved du hvad? Vi bruger begge et superangreb mod... fordi så kan det være, at vi er heldige... Vi bare tager den anden ud, stille og roligt. Så de andre kommer ind, og så bliver de poison forhåbentlig. Må vi lige se, hvad der sker her. Godt, Thomas. Level 60. Godt. Blizzard. Vi bliver ikke ramt af Blizzard. Det er heldigt. Okay, vi bliver slet ikke ramt. Hvad sker der? Det var crit. Okay. Gex går lige amok her. Hvad sker der for alle de der tank-pokémoner? Og den blev heller ikke ramt. Hvad vil være bedst her? Hvis vi nu sætter Thunderbolt i hovedet på Glalile, og så kører vi Flamethrower på... Er det ikke også super effektivt? Jeg tror, den er stål. Jeg er ikke sikker. Så nu finder vi ud af det. Jo, det er. Den overlevede. Er den sturdy? Ja, den er sturdy. Okay, det er derfor, den overlevede. Men den blev burnt, så den ryger ned alligevel. What? Hvor er vi heldige med det der Blizzard? Hvad sker der for det her? Okay, men Thomas blev ramt der. Som ikke er Thomas. Jeg ved godt, det er Lasse. Jeg glemmer det selv, men altså, jeg vidste godt, at Thomas ikke har flamethrower. Så det er mig, der siger dumme ting. Okay, en tank ned. Hvad sker der for alle de her tankfights? Hvad sker der for det? Er vi ikke enige om, den dør nu? Jo, den brænder sig selv ihjel. Okay, nu kommer der to frem. Er det ikke de to sidste? Og er vi så heldige, at de bliver poisoned den her gang? Det kunne være rart. Hvad siger I til det? Kom så, drengene. Hvad har I til os? En Tyranitar. Skræmmende. Det er faktisk lidt skræmmende. Den bliver startet med at blive poisoned dog. Og så starter sandstormen. Har jeg noget som helst, som er godt mod ham? Vi kan lige prøve det her. Jeg tror ikke, det er særlig godt mod den. Den er selv dark, den der. Det ved jeg. Jeg tror kun, det er ild, der er sådan okay. Den er dark og jord, mener jeg. Wow, det var ikke særlig godt. Eller er den sten og jord? Okay, det er super. What? Okay, det vidste jeg ikke. Stakkels Gex. Den toughner op, men den bliver ramt af sandstormen nu. Det er skidt. Ej, Gex. Jeg vil sindssygt, den klarer det godt der. Og den er poison stadigvæk. Tyranitar skal nok ryge ned. Det er fint nok. Stille og roligt. Vi kører bare Thomas ud, tror jeg. Kaster noget, noget græs i hovedet på den. Det tror jeg ikke, han kan lide. Eller det ved jeg, han ikke kan lide. Kom så. Leaf Blade. Ja, vi kører bare noget mere flamethrower. Det kan være, han kan slå den ned. Sådan. Læg dig ned, Tyranitar. Okay, det var bare... Hvad var det? 4 tank-pokémoner, de havde. Det var da helt vildt. Det er sådan nogle, der har alt for meget liv normalt. Og de andre får sindssygt meget XP for det her. Fedt. Hvorfor har de en til? What?
Hvorfor brugte de ikke den før? Hvorfor skulle de vente på det? Eller jeg prøver lige at bruge Spirit Shackle. Jeg ved ikke, om det er godt mod den. Jeg ved i hvert fald, at Flamethrower er godt. Det tror jeg i hvert fald, det er. Jeg tror, det er en stålpokémon. Oh, jeg havde ikke lige set, at Lasse har sådan et liv. Flot. Okay, den ryger så gengæld ned, så det er lige meget sæt ud til. Jeg tror ikke, den dør, vel? Jeg tror ikke, han fainter på grund af det her, vel? Hvad er det nu, Nasiplot er? Ej, jeg gider ikke have de der mærkelige angreb. Keep on moves. De der mærkelige boost-angreb. Det er nok til competitivt, ikke til det her. Woo! Jeg tror, det var den sidste mod, før vi var ude. Tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Det var ret vildt afsnit, hvor vi fik fat i Necrozma. Det havde jeg ikke lige regnet med. Så jeg skal lige se, om jeg kan finde ud af, hvordan jeg får fat i Solgaleo. Tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har der også lige et link til min Instagram-profil og sådan nogle andre videoer. Så tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.